hej, det hedder slægt, og det her, det er en... Spandfulde spørgsmål. Jeg starter. Hvad irriterer dig mere, end det burde? Folk, der spiser uden at lukke munden. Ja, det er fandme også irriterende. Hvad er det mest møderen job, du har haft? Jeg har været engang på en cocktailbar, og det var simpelthen det værste. Slet ikke sætte mig ind i det, eller overskue det, eller på nogen måde tage mig af det. Det var, ikke så godt. Jeg var visumdeler en enkelt dag. Det var før, man havde fået de der postkasser i København, hvor alting var nede på første sal. Altså, man skulle op og ned. Man skulle op og ned ad trappen. God motion. Ja, men det var hat og briller, men det var fucking stort. Og man skal kunne huske, hvad de alle sammen havde op. Det var faktisk virkelig lortet arbejde, det der. Så fik jeg fucking 40 kroner i timen. Jeg fik nogen penge på det. Jeg arbejdede som telefonsælger, var det sygeste job, jeg nogensinde har. 60 kroner i timen, fik jeg det her. Ja. Er mig? Hvad er din mest brugte emoji? 100% den her. Ja. Den er jeg helt vild med. Ja. Hvad er din underligste skill? Skill. Skill. Åh, men jeg har fucking mange mennesker. Jeg er virkelig god med fidget spiller. Ja, det er du faktisk. Jeg kan lave tricks med bordtennisbold og bat. Ja. Er det Mark nu, eller er det? Ja, det er fine. Hvordan kommer du ind til en fest? Af døren? Nej, det er eventuelt. Jamen, har vi en cribwalk, når man går ind? Jeg tror, det kommer an på, at man har præfestet inden eller et eller andet, hvor varm man er. Man kommer ind i hvert fald, ikke? Så har man, hvis man er rigtig god, så har man nogle blomster med til verden, for eksempel. Åh oh, nej, nu ved jeg faktisk godt, hvad det er. Det er faktisk helt fucked up. Jeg kan bruge det lige, når jeg ved. Kan du gøre det lige nu? Det ved jeg ikke. Prøv.